I dag er en stor uge, fordi efter mange måneder og mange snakke frem og tilbage, og ja, idéer krydset af, streget ud, praktiske udfordringer osv. osv., lancerer vi min politiske agenda, som handler om at skabe mere debat omkring, hvad iværksætteri er. Fordi jeg synes rigtig meget, at regeringen og medierne snakker om, at iværksætteri handler om vækst. Og ja, jeg synes, at iværksætteri handler om mange flere ting. Og derfor så hedder den her nye platform, Politiske Agenda, den hedder Iværksætterliv. Og vi har fået ja, lavet YouTube-kanalen om, det har du nok opdaget. Og så har vi fået en LinkedIn-side, og så har vi også en Facebook-side. Og så ja, skal vi bare have gang i debatten. Og jo, vi har også en blog på min nye hjemmeside. Så vi rigtig kan få ja, kogt lidt rundt i gryderne og skabt noget røre og noget debat og nogle nye refleksioner og tanker omkring, hvad er det, at Danmark og danskerne og iværksættere i Danmark synes, at iværksætteri er. Er det kun om vækst, eller handler det om mange flere ting? Og ja, lad os begynde at snakke om alt det, det også handler om. Tjek det ud. Besøg vores LinkedIn og Facebook-side. Og ja, læs de blogs og se de interviews, som der kommer. Jeg er i hvert fald rigtig begejstret. Og jeg skal lige sige tak til Olaf, der har hjulpet mig helt vildt meget, og Rune og Line. Især Olaf, altså, for vi har virkelig snakket meget frem og tilbage. Ha' en dejlig dag, og vi ses i en af mine andre videoer. Hej hej!